Hej alle sammen. Det her det er part 2 af Pack Battle. Så nu skal jeg åbne min pakke. Og jeg har fået en Glimmer Stadium, og jeg elsker glimmer. Det er fint nok. Men man kan ikke bruge dem til noget, tror jeg. Jeg kan godt at vide, om man har sådan en... Fordi man kan samle Pokémon-kortene et til et eller andet. Men hvad med stadionerne? Kodekort til jer, guys. Dem kunne jeg godt tænke mig at samle stadion og items. Men det kan jeg ikke finde ud af. Så vi har en Basic Energy. Nice. En Dewgong. Hvad? Den mangler. Jigglypuff. Yippie! Den mangler vi også. Darumaka, tror jeg man udtaler det sammen. Lotad. Seawiper. Jeg ved det ikke. Må jeg se. Lowkicks. Du siger det rigtigt. Dissing Valley. Reverse Hollow Hunter. Det glimmer mig. Glimmer mor. Fire Breather. Og nu kommer Suiken. Yes, det glimmer. Ingen hits her. Nej, men Men vi det har glimmer. en til pakke tilbage, som vi har gemt til sidst. Men det glimmer. Mor Ja. elsker glimmer. Ja, det ved jeg godt. Så mor hun får glimmerkort. Last Pack Magic. Det her, det var en glimmertræner, står der. Men er der nogen, der ved, om man kan samle stadioner, og sådan, om der er sådan en checkliste? Også med, Kodekort til jer, guys. afbryder mig. Og også til trænerne og items, fordi det kunne jeg vildt godt tænke mig også at prøve. Basic Energy. Ipom. En hvad for en? Ipom. Skynd dig mig at se. Pommel. Gloom. Ja, Gloom. Dewgong. Igen, Dewgong. Hvad den hedder det? Alcaraz. Alcaraz. Hed den det? Nej. Nå. Hunter. Hunter igen. Nice. Punkhelmet. Reverse Hollow Genesect. Glimmer. Reverse Hollow Bunnery. Og Moltres Reverse Hollow. Vi fik ingen post, Men vi fik desværre. mange glimmer. Ja. Mor er glad. Vi ses, guys. Men mor kan ikke forstå... Nej, jeg kan ikke forstå, at man kan få den samme. Nå, se, det er den samme. Men Sebastian fortæller mig, at det ikke er den samme. Fordi der er glimmer hele vejen ned, og på den anden er der kun glimmer heroppe. Okay, farvel, guys.